Ja. Som du dog bliver stor, min ven. Og så er det snart jul igen. Sig mig, har du husket at åbne lågen på din julekalender i dag? Nej. Ja, det er først lige lidt. Ser du, jeg sidder jo helt heroppe på Grønland, hvor der er bunker af sne. Sammen med alle nissebørnene har jeg rigtig travlt med at pakke julegaver til alle de artige børn. Fortæl mig lige, hvad ønsker du dig allermest til jul? Altså, Et par oksko. et oksko. Ja, men er det ikke bare herligt? Jeg vidste så. Har du set det store juletræ med de mange lys, som står inde i byen? Er det altså ikke bare smukt? Der står et juletræ. Tror du også, at juletræet hjemme hos dig har en stjerne i toppen? Det har det i hvert fald i morgen. Eller Nå, nu. min ven. Jeg må altså løbe igen. Rensdyrene skal have en stor tot hø, inden nisserne og jeg drager ud efter juletræet i skoven. Måske så ringer du til mig en anden gang. Ja. Kan du nu have det rigtig godt? Og lad mig så lige høre. Kan du sige glædelig jul? Glædelig jul. Det var flot. Farvel, min ven, og god jul. Ha.